Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Det er jo ved at være Black Friday, hvordan denne video bliver optaget. Det kan også være, at du sidder og skal bruge en tilbudskampagne i en anden samling. Det kunne være et juletilbud, det kunne være, det kunne være at du vil lave vinterudsalg, det kan være, at du bare gerne vil lave et øh, lynsalg på dit website. I dag skal jeg vise dig et trick, hvordan du kan få det til at fungere rigtig, rigtig godt, på en WordPress WooCommerce installation. Selve tippet er, kan også bruges andre steder, sådan så det ikke er bundet op på det. Men man kan sige, at den er automatisk en lidt smarte del, der kører på, WordPress WooCommerce, men selve princippet i det kan du egentlig bruge alle steder. Princippet i det her er relativt simpelt. Det, det handler om, det er, når folk rammer din side, det er, at vi præsenterer dem for en pop-up, og den her pop-up kunne se ud, som den, den gør her. Nu er det spændende se, vi kan få den til at dukke op. Den kom her. Og der kan man se, at nu er det så Black Week, det her tilbud, det går på, men det kunne jo lige så godt være alt muligt andet. Men det, der er tippet her, det er, at man kan lave det relativt det simpelt. Det, man kan gøre, det er, at man skriver selvfølgelig sit budskab. Det kan være juleudsalg, Black Week, hvad det nu kan være, påskefest, uh, dagsalg, hvad det nu kan være, hvad man kan finde på. En lille tekst hernede. Hvis det er sådan, du sidder i en wordpress WooCommerce, så du kan lave det og trække aviser om lidt, så kan du her lave en meget simpel besked, der hedder klik her og luk beskeden. Det kan også være, at du gør det sådan, at man bare skal klikke hernede og så kopiere den rabatkode, man så skal bruge i din webshop den her pågældende dag for at få rabatten. Eller du kan gøre noget helt tredje, skrive hernede, ligesom der også står her, at Tilbuddet rabat på alle varer bliver trukket fra i kuren. Det kunne være, at i stedet for at du ikke kan lave det her trick med at blive trukket fra i kuren, så kan du skrive rabatkoden. Rabatkoden finder du i kuren, og så kan du simpelthen bare skrive rabatkoden på selve kurssiden, så folk de kan finde den der. Men nu er det sådan, at den her kører automatisk. Lad os prøve at se, hvad der så sker i floden når jeg kører den her. Nu er jeg jo klar over, at der er den her rabat, og jeg er jo selvfølgelig glad for det. Så nu trykker jeg her på luk. Og tænker, at det er fint, jeg vil gerne kigge lidt nærmere på de her strømper. Jeg putter sokker. Jeg putter de her uldsokker i kuen. Og når jeg så kommer over til min ku, så sker der det, at øh, jeg har selvfølgelig lavet et lille banner i toppen af for at vise, at der er udsalg, og det står der her, at du har fået Black Week rabat. Og så kan man se, at rabatten er trukket fra her, og rabatkoden er faktisk også allerede anvendt. Og det er jo ret smart, fordi så er man fri for at sidde og lave en nedsættelse af alle sine varer i sin webshop. Man skal have kørt dem tilbage, og det kan hurtigt blive noget bøvl, og det kan tage lang tid. Hvis man sådan bruger den quick and dirty metode, hvor man lige siger, okay, rabatkoden skal vi så skrive herinde, så det er nemt for folk at finde den, så er det jo relativt simpelt at gå ind på sin kurside og lave en, en rabatkode, du må skrive i toppen, din rabatkode på x procent er, og så rabatkoden hop, og så kan folk jo selv finde ud af at putte den ned i rabatkoden, og så trykke på anvend kupon. Men det jeg har gjort, er at jeg har lavet et lille hack, og en lille disclaimer, der ligger et link til en tekstfil, hvor den her kode den er indeholdt. Det er altså ret vigtigt, at du laver backup af dit WordPress WooCommerce site, inden du kaster de her koder ind i din side. Alle sider kan fungere lidt forskelligt. Den her er fuldt opdateret, til, til, her hver i dag, og det er jo i dag, den, hvad er det i dag? Det er, den, det er den, 20. november. 2024, hvor den her video bliver optaget, og det er en totalt opdateret WordPress og en totalt opdateret WooCommerce, vi sidder og kigger ind i. Men som sagt, tag lige en backup, inden du lægger den her kode ind, skal vise dig, hvordan du gør. Det som, det, som vi gør her, det er, at vi går over i vores backend på vores WooCommerce site, og herinde der trykker vi på det, der hedder så meget som udseende. Den ligger hernede. Og her er en udseende, der er en, der er editor til temafiler. Og det her, man skal passe lidt på med, hvad det er, man går og gør, så vi ikke laver en fejl. Jeg har lavet et Divi Child theme, og det er egentlig relativt simpelt. Jeg skal nok lægge et link hernede til et plugin, hvor det er meget nemt. Du følger bare guiden, og så laver den et, et, et child tema, sådan, så du kan sidde og arbejde i den, uden at gå ind i selve kan vi sige, core funktionen. Så fordi den fil, vi skal sidde og rode i, den hedder functions.php, og det er altså ikke en fil, man skal bulle of meget rundt i. Laver man en fejl, der så går sitet simpelthen ned. Det er derfor, det er vigtigt, at du lige får taget en backup, inden du implementerer den øvelse her. Selve det at lave det her child theme er, er relativt er simpelt. Man trykker en, man, man, installerer blot pluginet og kører den, og så vil den egentlig tage den derfra. Når du så er, at du går over i din, i din tema, jeg godt lige prøve at vise det. Når du går over i din tema herinde, så ind under temaer, der vil dit uh, child theme uh, ligge. Og uh, det her det er mit oprindelige, det her over det er mit child. Og den her child, den bliver lavet helt af sig selv, ud fra et meget, meget simpelt plugin, som hedder Child Themes, og jeg skal nok som sagt lægge klokken ind i et, et, link hernede under. Det er ret nemt at have med at gøre. Inden i den her editor, der går du så ned i den, der hedder, du skal selvfølgelig hele tiden råde valgt et tema, du råder rundt i, det, med, det er mit Divi Child, det hedder den, fordi det er Divi, og det er egentlig ligegyldigt, hvad det er for et tema, du sidder og arbejder i, du skal bare have en child af det. Så går vi ind i funktions filen og så kan I godt se, at jeg har lavet, eller så vil du se, at jeg har lavet en masse forskellige koder hernede af. Men det, som vi ønsker her, det er at lave den her rabatkode, sådan så vi får rabatten ind automatisk. Og den er egentlig meget, meget simpel. Det er den funktion, der står her. Og det som, det, som der sker, jeg skal nok som sagt lægge koden hernede, for det er muligt at skrive af. Men det vi gør her, det er, at vi laver en kode, og der er det vigtigt, at når du laver din kode, den kan jo ikke hedde Black Week nødvendigvis, så kan du altså her ændre, det er det, der står med Rødt her, du bare skal ændre til din rabatkode. Navnen på din rabatkode, altså den rabatkode, som folk normalt skulle taste ind, den skriver du i det her røde felt, og det er faktisk det du skal ændre på dit website. Så vil der ske det, når folk de kommer over til kurven, at de faktisk lige bliver redirectet en ekstra gang tilbage til kuren, sådan så den her øh, rabatkode, den bliver... Øh, kan man sige, enablet, eller den bliver ligesom kastet ind i kurven, så vi er sikre på, at den bliver læst. Og så hernede, der redirecter vi den sådan set bare, bum, og så har vi sådan set addet vores coupon code hernede, og så er rabatten trukket fra automatisk. Men som sagt, det eneste, du skal gøre for at bruge det her stum kode, det er at ændre den der til din coupon code, altså din rabatkode skal være lige med, og så ændrer du det, det der står imellem de her to øh, små gåseøjne, eller de her to tegn, og øh, til rabatkodens navn, og så er du sådan set, eller selve den rabatkode, som, folk, som man normalt skulle taste ind. Det er navnet på rabatkoden, eller rabatkoden. Du skal taste ind der og skifte noget. Det kunne for eksempel være spar 50, hvis det er 50% rabat på alting. Det vil nok være lidt vildt. Det kan også være, at det hedder julesalg, eller hvad du kalder den det er bare vigtigt, du ikke, du ikke bruger AO i de her rabatkode her, for så kan det godt bryde sammen. Det var sådan set tippet. Jeg håber, du kan bruge det til noget. Det er en, en, glimrende måde at gøre det på, og det kan øge konverteringen i din kur. Det har jeg oplevet på sitet her, det er virkelig rykket. Det er nemt og enkelt. Folk kommer ind i siden, de kan allerede se, at de har fået en rabat trukket fra, og det animerer dem altså til at gennemføre købet. Det er i hvert fald øget konverteringen. Her på sejten, nu kan man også sige, at Black Week er jo også et eller andet sted i sig selv en event, hvor folk de måske handler noget mere end de normalt ellers vil gøre, men det her med at rabatkoden automatisk er trukket fra, det giver altså lige det her ekstra stød til at få folk til at handle, og så kan jeg jo bare slette det her script, når jeg er færdig med det, sige, nu skal jeg den her rabatkode ikke virke mere, så sletter jeg bare koden, og så er jeg sådan set tilbage i en helt normalt fungerende shop, fjerner lige mit banner i, øh, i konen, og så den sådan set funktionel igen. Det, jeg synes, det er en glimrende måde at gøre det på, det er hurtigt og nemt og enkelt, og folk forstår det godt. Jeg har testet det her, og folk kan fint finde ud af det. Det fungerer i hvert fald ganske udmærket. Sidder du har et spørgsmål til noget af det her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til lige at droppe en kommentar under videoen her, så jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Som sagt, så ligger der også nede i beskrivelsen et link til den her stump kode, som du bare kan downloade. Der er ikke noget farligt i det. Det er en tekstfil, den kan du altid hente. Skulle du have lyst til at få flere tips og tricks her fra kanalen, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til at lige stikke videoen her et like, tryk på abonner og ram klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden, og indtil da, så kommer lige et par fif her, som du kan hygge dig med. Glæder mig til vi ses. Ha' det godt så længe. Hej!